Ja, så er vi ude at trave igen. Der er modlys direkte, så tror jeg ikke man kan filme. Men der var rigtig flot, hvis jeg havde bedre kamera. Så vi er i Lyngby i Frossen, Lyngby Åmose. Og på vej ned til Mølleåen. Og der har været frost i nat. Så der er modkørende trafik, så vi går videre ned til Mølleåen.